Ligger du og leger? Hvad? Hvad? Ja. Det er din bamser. Kan du nå den? Hvad? Ja, Ingrid er 5 uger og 2 dage gammel. Ja. Ja. Hvad? Ja. Det er så sjovt. Hvad? Hvor er de her? Mor skal lige forbi alt. Stor masse legetøj, ja. Hvad? Kan du lige daste den? Ja. Ja, det er sjovt. Ja, så bevæger de sig. Hvad? Bevæger de sig? Ja. Hej. Hej, så. Hej. Hvad? Det er lidt sjovt. Er det lidt sjovt at ligge og lege? Ja. Hatte. Ja, se benene de kører. Benene kører. Ja. Ja, det er dejligt. Ja. Du er så dygtig. Ja.